Altså, jeg sidder med sådan en lille baby lige her ved siden af, fordi det er blevet min nye favorit, for det øser ned udenfor, og om lidt er sommeren forbi, og jeg kan slet ikke holde ud og tænke på det. Så derfor skal jeg lige holde den der lidt sunde glød lidt ved lige. Og denne her James Reed selvbruner, som er sådan en coconut water, den er altså kommet til at holde rigtig, rigtig meget af. Den er bare sådan helt mistagtig, når man sprayer den på. Du kan bruge den både i ansigtet og på kroppen, og du kan bruge den oven på makeup, og der er hyaluronsyre i og E-vitamin, så den fugter huden rigtig, rigtig, rigtig godt. Og så giver den denne her sådan, sunde glød. Den giver ikke sådan en selvbrun og brun-gul farve. Det ser helt naturligt ud, og den graduerer sådan. Tanen kommer sådan mellem 3 og 5 timer efter du har puttet den på, og holder faktisk 3 til 5 dage. Så det er et rigtig, rigtig godt køb her i overgangsperioden.